Jeg blev lige til to videoer, og den stoppede af sig selv. Det må jeg altså undskylde. Jeg lægger dem bare ud en efter en, så kan jeg se den anden. Så den første, hvor vi venter på en vogn, det var par 1. Og det her, det er så par 2. Bertil, hvad laver du? Vi kører ind i indkøbsvogn med en bil foran. Åh, for helvede. Undskyld. Så vi er baghårs. Der er lidt mange stemmer i baghårs, for der er andre, der taler. Det skal jeg bare lige ignorere. Ja, det skal være fucking svært at køre den her. Bertil, man må ikke sige F-U-C-K på videoen. Okay. Nej, du har ikke kørekort. Ingen er så kørekort. Ingen er så ret til at leve. Det er selvfølgelig bare for sjov, vi siger alt det her. Det skal jeg bare lige vide. Vi skal snart stoppe videoen, vi skal snart hjem, men det er whatever. Vi har altså ikke meget tid. Jeg skal være på det her loppemarked. Jeg skal på et eller andet loppemarked. Der skal være klokken 12, og den er snart halv 12. Du styrer dig nu, Bjørn. Styr dig! Oh my god, Bjørn, nu vil vi blomster. Nu kører de lige et eller andet. Så det her, det er bare par 2. Så... Nej, vi skal ikke køre den igen. Vi bliver nødt til at stoppe videoen nu. Hej hej.